Altså det, der overraskede mig mest, det var helt sikkert, hvor åbne folk var i udlandet i forhold til Danmark. Og den der gæstfrihed og venlighed, der bare generelt er. Jeg tror for det første, det er at lære en helt ny kultur at kende og lære et nyt sprog. Det, jeg har lært fra at være studerende i udlandet, det er at være alene og kunne klare mig selv. Som ung menneske er der mange beslutninger at træffe, såsom uddannelse. Du skal finde en uddannelse, som forhåbentlig skal danne fundament for din fremtid. Det er vigtigt at leve i nuet, men også vigtigt at huske på, at alle de valg, vi træffer, har konsekvenser. Derfor vil jeg gerne arbejde for, at I får bedre muligheder. Det er jer, som er vores fremtid, og det er jer, der skal ud i verden og hente viden, inspiration og læring. Stem på Venstre og gerne personligt på mig, fordi det handler om vores hverdag.